og velkommen til Faktisk. I dag skal vi se, hvordan man laver et studentermagasin. Vi er taget til Odense, hvor studentermagasinet hedder Rust. Rust er inddelt i 3 sektioner, og vi er taget ud for at se, hvordan artiklerne i hver sektion bliver til. Sektionerne hedder Universitet, Samfund og Tanke, og er nogle meget spændende sektioner. Lad os komme afsted. Den første store sektion i Rust er dedikeret til universitetsstof. I denne sektion kan du stille skarpt på de studerendes forhold på universitetet og undersøge nogle af de spændende ting, som foregår på campus. Mange af historierne til universitetssektionen i Rust opstår gennem undren. For eksempel så har vi en sodavandsautomat her, men man kan ikke købe nogen squash. Det er da et klart problem. Det her er altså en god historie. Jeg ved, om de studerende er enige med mig. Der kommer en der. Vi spørger ham. Synes du ikke, at det er et kæmpe problem, at man ikke kan købe en squash i SDU's sodavandsautomater? Nej, det er jeg faktisk pisse ligeglad med. Den anden sektion i Rust hedder Samfund. Her er der plads til portrætter af spændende personligheder og kendiser. Med et stærkt magasin i ryggen er der gode muligheder for at komme til at snakke med dit store idol. Rust har i løbet af det seneste halve år haft mange spændende portrætter af blandt andet Nikolaj Kirk eller Johannes Schmidt-Nielsen her. Jeg vil nu prøve at se, om jeg kan få et interview med vores allesammens Miss Sunshine, Caroline Wozniacki. Men først skal jeg lige finde hendes nummer. Bingo. Den ringer. Det er Caroline. Ja, goddag Caroline. Det er Niels Christian fra Rust. Ja, du kender det sikkert. Det er studentermagasinet på SDU i Odense. Jeg tænkte på, om vi kunne få lov til at lave et interview med dig her en af dagene. Interview? Ej, helt ærligt. Hvad regner du med? Jeg er totalt travlt hele weekenden. Farvel. Endelig er der sektionen Tanke. Her er der plads til læserbreve og andet, som ikke passer ind andre steder. Det er også her, du kan udleve din indre filosof, eller få afløb for dine studenterpolitiske holdninger. Nu har jeg været ude i naturen og tænke store tanker. Skoven er et skønt sted, og nu er jeg klar til at skrive min artikel til Rust. Nu har vi set, hvordan studentermagasinet Rust bliver til. Var det ikke spændende? Det var nemlig rigtig spændende. Og kunne du også godt tænke dig at skrive for Rust? Så mød op til deres næste redaktionsmøde lige efter studiestart.